Yes, he would. Jamen, hvor der mange af jer kan kigge ud af røvhullet, om jeg må spørge? Og inviterer dig for helvede, det er. Kæft i helvede! Ja, det kan jo være mors neglelagt, at de skulle have det på. Det kan jeg sagtens være. Prøv lige klip det en eller anden. Det er sgu rigtig kende. Til Magnus 12.322, og det var en af patterne, der fik de udhornene til at dytte. Det var de godt grove, så er de alligevel gået hen og blevet lange. Nej, nu fik du sgu beskidt trøje også. Ved du det? Nå. Hej, er du på tur? Ja. Lort i øren. Er det ikke godt? Nej. Nå, havde han noget det, ikke? Ja. Det var det, der lige var det der. Ja, men det er fint nok. Nå, jamen. Ja, det siger du nok. Det skal du ikke lukke dig ind, jo. Hvad? Hold da op. Okay. Jamen, selvfølgelig da. Slår du alle buen? Ja, også den. Adrenalin shot den i det. Og leveren. Åh, for helvede, det var ikke leveren, den hænger udenfor. Må du fandme lige. Altså, hans liv... Hans liv, de er jo kommet af alt muligt andet gaming. Ja, det ved jeg godt. Inden det er jo fra farming af. Ja. Farming og IRL. Ja. Hvad for satan, Niels? Hvis han er uddannet anden mand, så er Vestergaard tynd. klip lige den en eller anden. Kan vi lige få det klippet? Vestergaard tynd. Oh.